Denne video er betalt af Miljøstyrelsen. Hvad er det, mand? Du ser så grim ud, mand! Ej, hvad skal du også, mand? Sådan der! Ja, du skal da slips med, eller hvad? Hvad er det? Prøv at se, du tager den blå. Værsgo. Skål! Det er solomand. Hvad er det? Undskyld. Hvor man kan blande det. Der skal ikke mere. Ja, det er bare tager for. Hvad, er du okay? Jeg har det fint. Prøv at drikke den. Skal ikke? Nej, jeg skal ikke. Hvorfor ikke? Jeg laver en ny blanding til dig så. Du har allerede undskyld den der. Jamen ikke lige meget. Nej, prøv at smage den her. Jeg gider ikke. Så tager du den. Er den god? Hvad skal vi der? Jeg ved det ikke, man. Jeg har ikke modet det her, det er helt sikkert. Mærkeligt tøj også. Der er en holde. Marker, jeg ved. Hvor er den lille? Jeg har fået på værd. Hvorfor? Klamstål. Hvad er det her? I skal lave en film med 45 sekunders varighed, som skal vises i biografen. Som reklame. Altid skal have biografen. Vi bliver så kære nu. Men har vi en idé? Nej, jeg ved ikke, hvad skal vi lave? Vi kan ikke det her på i hvert fald. Jamen, jeg har heller ikke nogen. Vi bliver nødt til at tænke. Hvor kan man være kreativ hen? Er det godt kontoret? Er det kontoret? Kontoret. Kontoret. Til kontoret. Vi tager til kontoret, kom. A few moments later. I har fået et opgave. Ja. Nu er I kommet herind. Hvad er jeres opgave? Hvad er det, I skal hjælpe til? Vi skal lave en reklamefilm. Vi skal blive klar. Ja. Og den skal være god. 45 sekunder. Mega skarp. Og hvad skal den sige? Jeg bare filmer noget møg. Hvad er der med den kamp, det her møg? Altså, hvor han skal. Jeg kan godt se, den står der. Men det er sådan et tv-værd. Kom med de gode idéer. Jamen, der er nogle gode idéer her. Der er nogle gode sætninger, vi måske kan bygge videre på. Nu smider jeg bare noget ud i planum, og så må I jo ligesom tage bolden okay. og spille med den. Der er noget her. Jeg ved ikke, om den, det kan bruges. Den gode duft er for mange adgangsbilletten til det gode selskab. Og de gode damer. Hvorfor står det i parentes? Det er, hvis de tænker, hvis de er i det humør, så kan de bruge det sidste. Og de gode damer. Er der mere kuffer? Der er mere kuffer. Nej, men det er jo... Piger kan bedst lide, hvis man dufter af sig selv. Ja, det der har sådan noget. Så hvis man kommer ned og stinker af sved lige efter fitness. Der er nogen, der bliver tiltrukket af gnu. Det ved jeg ikke. Nå, ja, tak. Jeg tror, der stikker du. Min ben lægger dig. Nå, okay. Cookies. Der er en der også. Er der nogen, der har en cookie? Vil du ikke have? Nej. Hvis du med dyrenes verden, så dufter vi os frem til en rette partner. Er din naturlige duft kamufleret parfume, så bliver du måske ikke fundet. Man kunne nok have håret jo. Hvad? Rigtig mange drenge har kløer i eksem, men kun få ved, at det måske er parfumeallergi. Jeg har ikke engang noget på skinnebenet. Men der putter man jo ikke rigtig parfume. Jo, lotion. Det kravler bare. Nej, det er når man sveder. Prøv at prænge på benet. Ikke den gang. Hånd-lotion på fingrene. Shampoo. Ja, fordi det kan både være deo, shampoo, creme, body wash, hårprodukter, barberskum. Parfume og sådan noget. Meget få drenge ved, hvad parfumeallergi er. Hvis du ikke ved det, så kan du ikke undgå det. Nej, og hvad du ikke ved, er det. Det er jo rigtigt. Hvis det er jo så det er jo sandt, så det er sagt. Det er faktisk rigtig nemt at undgå for meget parfume og sådan noget. Godt. Det er jo meget, der er simpelthen svaret på alt, hvad I gerne vil. Byt din deodorant ud med parfumefri alternativ. Hold da duft til mig. Skal jeg? Nej, det er hvem, der er duft til. Den dufter fint, eller? Okay. Jeg har parfumeanalyse ligesom en i helvede. Har du det? Ja. Chill out. Også hvis jeg har parfume på, det rammer dig. Hvis du sprøjter det på mig, ja. Ikke hvis jeg har det her. Nej, altså røg mig. Det skal jeg. Okay. Men jeg slår ud så kraftigt. Nummer to her, det handler om huden. Kan man så ikke bare sprøjte det på tøjet? Jo. Jamen det er også det, man sagt. Kan du ikke også det? Jo, det også gør jeg også. Men du siger, at du er som en i helvede. Eller ikke? Men du kan godt få det på tøjet. Jeg må gerne få det på tøjet. Sige mindre parfume og mere mig. Det er let at gøre meget for at undgå udslæt på huden på grund af parfumeallergi. Du kan starte med at udskifte produkter, der sidder lang tid på kroppen, bl.a. deodorant, creme og body lotion med parfumefri variant. Body lotion, det er sådan. Så bliver man sådan... Men body lotion, det er jo meningen, det skal være. Ja, men så kan du også godt få uden parfume. Men er der parfume sådan noget overhovedet? Ja, det er der. Ja, det er der faktisk rigtig meget af. Drenge, så tænker du, nu forlader vi jer, og så kan I lige sidde og brænde på det lidt. Prøv at vi skal lave en banger-reklame. Jamen, jeg ved ikke, hvordan vi skal gøre det. Altså, det bliver jo... Det skal være så kort. Okay. Nej, der er også den der banger nede i bunden. Prøv at læse derop. Sådan rigtig sexet. Drop kutumen og skru ned for parfume. Det er fedt. Mindre parfume med dig. Hvis damerne ikke kommer til dig, så... Sig parfume, gå din vej.
altid, når du drømmer parfume, så kommer damen, og så lever du så dufter du godt. Nej, du er bare damer. Den var god, den var god. Jamen, hvad dufter jeg af? Hvad dufter jeg af, hvis jeg er neutral? Det ved jeg ikke. Åh! Muskus. Dejlig tekstil, der dufter af. Er det den naturlige lugt? Tekstiler? Det var det. Vi har alle sammen vores egen naturlige duft. Overvej, hvor unikt det er. Meget med. Prøv at høre, jeg kan gå ned og købe parfume. Du går ned og købe parfume. Det kan være, at vi køber det samme. Så dufter vi ens. Det holder ikke. Så bliver damerne forvirret. Damerne tænker... Er det mus, der er her? Er det sammen med gæks? Er det sammen med musse? Det bliver så lidt tæt på begge. Så er man så lidt, hvad fanden? Åh nej, det skal jeg ikke. Så er der også dem der, der tager sådan en trokkerbad i parfume, ikke? Oh. Jamen, det er også mega usundt. Det er jo røv. Tag et bad, mand! Også bare fordi, så dugter du både af sved og af deo. Og det værste er, at de tror nok, at de overdynger sig selv med parfume. Ja. Så kan man ikke lugte det. Nej. Det kan man. Man kan stadig lugte det. Det bliver bare sådan en blanding. Vi skal lave en reklamespot, ikke? Vi er nødt til at se autoritære ud. Kan du være sådan, sådan lidt vanvittig? Ja, ja. Ja, selvfølgelig er jeg. Nå, kan du ikke? Ja, ja, sådan er det. Sådan en rigtig gal videnskabsmand. Det kan jeg sagtens. Og det kan jeg sagtens. Og gør dog. Vi har budskab. Vi har budskab. Vi er gode. Fedt, mand! Skide godt. Nice! Kom. Det bliver godt. Og jeg skal i biografen! Ja, som I kan se, så kan det godt være en stor, stor udfordring at lave en reklamefilm. Vi brugte rigtig, rigtig lang tid på at sidde og udtænke idéer til det her. Og det var også som sagt noget, der skulle køre i biografen, hvilket er en mega stor ting. Vi skulle jo både snakke om parfume og allergi, som kan påvirke rigtig mange. Så derfor så har vi valgt at lave den her kampagne sammen med Miljøstyrelsen, hvilket har været en kæmpe fornøjelse. I skal også glæde jer rigtig meget til næste uge, hvor der kommer en vlog med mig i huset, hvor vi skal ind og lave den her reklamefilm. Og den er pakket med bloopers. Altså, det er all the way. Det bliver en pissefed video. Det skal I glæde jer rigtig meget til. Her til sidst så skal jeg huske at sige, at I kan vinde en dag sammen med mig i huset, plus et gavekort til at rejse på 7.000 kroner. Og det kan I ved at gå ind på naturaltalents.dk og uploade en video, der er bedre end vores. Og så kan det være heldigt, at I bliver udvalgt til det her fantastiske arrangement. Husk selvfølgelig altid mindre parfume, mere dig. Det er som sagt sloganet på den her fantastiske kampagne. Eller som Maja siger, mindre parfume, mere gæks. Jeg håber, I nød videoen. Den er lidt anderledes, end hvad jeg plejer at lægge op. Man kan sige, det er et godt budskab, og det kan man aldrig reklamere for meget med. Så jeg håber, I har nydt den, uanset hvad. Og så må I bare have en fantastisk dag. Husk at kigge med næste uge. Vi ses derude. Adios.